There's parts of this that are really hard to believe. Det handler om alt fra ting, som både er der og ikke er der, og så til is med smag. I en vis forstand så findes både pistacheisen og chokoladeisen i ens bevidsthed på samme tid. Når vi fortæller historien om fremtidens supercomputer. En kvantecomputer, som kan styre universets egne uforståelige kræfter, fordi den har dele, der mindre end noget set før. And we have to operate in the nano, nano, milli corner of space. Men faktisk begynder den her historie i virkeligheden for 100 år siden med den danske forsker Niels Bohr. For det er blandt andet hans idé om, hvordan de allermindste ting i universet ikke ved, hvor de er, som har været med til at forme hele den teknologiske verden, vi lever i i dag. Had Niels Bohr not been him here, it would have evolved very differently. Vi er i en kælder, som hører til Niels Bohr Instituttet i København. I'm right there. Look how thoughtful I am. Det er nemlig her, de laver de mikroskopiske dimser til fremtidens kvantecomputer. If you have to draw a pattern in metal on a size scale that's smaller than the wavelength of light, then you need special tools. I think these are a couple million dollars. It's an expensive business making qubits. Hvad qubits egentlig er, og hvorfor de kan komme til at ændre verden som en del af fremtidens supercomputer, det kommer vi tilbage til om lidt. For at kunne forstå det, er vi nødt til først at forstå, hvad den almindelige klassiske computer har gjort ved vores liv. Engang var verden analog. Vi omgav os med naturlige ting, skabt af træ, sten og fåreuld. Men på et tidspunkt begynder vi at bygge knap så naturlige ting. Simple regnemaskiner, som med tiden forfines. Og med kontrollen over silicium, en såkaldt halvleder, opstår den moderne computer. I dag er computerne så små, at de er flyttet ind i alt, og vi slet ikke tænker over, at de er der. Dit TV er blevet en computer, din bil er fyldt med computerchips, din telefon er en sindssygt kraftig computer, dit ur er blevet en computer, og alt er forbundet. Vi har haft en teknologisk revolution og er kommet fra en analog verden til en fuldt forbundet computerverden. Kort sagt, vores liv og hverdag påvirkes og styres nu i høj grad af alle de computere, som vi til hver en tid er omringet af. Forestil dig så, at noget af det helt fundamentale i de her computere pludselig ændres. For lige nu er computerne i bund og grund stadig bare regnemaskiner. Men med fremtidens kvantecomputer og deres qubits vil de få nogle nye egenskaber. Egenskaber, der ændrer computer fra at være maskinelle regnemaskiner til noget, som på en eller anden underlig måde er mere naturligt, fordi det bygger på nogle af universets grundvilkår, og derfor vil være bedre til at forstå og regne på verden omkring os. Og så kan vi altså få endnu en teknologisk revolution, som kan ændre verden. Alt sammen på grund af kvantecomputerne og deres qubits. So what you're looking at right now is chip itself. This is an electron microscope. So we can start zoomed out, where you can see all the electrodes around the outside. And then you can take the microscope and go, you know, down into the middle. Good, now let's just make the journey in. So just to give you a size scale, we're down to the size between a virus and a cell. Let's actually zoom in a little more to where the qubit is. Og mens Charles Marcus zoomer længere ind for at finde den her qubit, det hele handler om, så ser vi på noget med at tænde og slukke. Det her er en chip. Hjernen i din computer. Eller smartphone, for den sags skyld. Den består af flere milliarder såkaldte transistorer. Og i hver eneste transistor sidder noget, der minder om en kontakt. En såkaldt halvleder, som enten kan lede eller stoppe strømmen. Kort sagt, hver transistor kan enten være tændt eller slukket. I computersprog taler man om bits og siger, at slukket svarer til en værdi på 0 og tændt til en værdi på 1. Og jo flere 0 og 1-taller en computer har til rådighed, jo kraftigere er den.
Og det er, når det kommer til de her nuller og ettal, og at være tændt eller slukket, at en qubit bliver super interessant. There it is, down in the middle of this thing, is where the qubit lives. You're looking at a combination of a semiconductor, which is the one moving from the upper left to the lower right, in combination with a metal, which is the one moving from the upper right to the lower left, crossing it. And that crossing of the metal and semiconductor makes something that's a bit like a transistor. And that is the basis of this qubit. Men det sindssyge med en qubit er, at den kan noget, en almindelig transistor ikke kan. Den kan nemlig være tændt og slukket på samme tid. Så hvor en bit i en almindelig computer kan være enten 0 eller 1, kan qubit derimod være både 0 og 1 på samme tid. Og det betyder, at hvor en klassisk computers regnekraft stiger sådan her, når den får flere bits, så stiger regnekraften fra en kvantecomputer, der får flere qubits, sådan her. Det er en regnekraft, som er fuldstændig uforståelig. Og fordi kvantecomputerne er så uforståelig meget kraftigere end almindelige computer, og det kræver uforståelig mange beregninger at finde ud af, hvordan atomer opfører sig, så er det, at de måske pludselig kan løse problemer, som at finde molekyler, der kan afhjælpe klimakrisen og for eksempel opsuge CO2, eller finde helt ny medicin. Can technology address those problems? Yes, it can. Men hvordan kan det overhovedet lade sig gøre, at noget er tændt og slukket på samme tid? For at forstå det, er vi nødt til at hoppe en tur ud til stjernerne og se på en helt grundlæggende ting inden for det, man kalder kvantemekanik. Nemlig det, at partikler, som for eksempel lys, ikke eksisterer, før de er set eller målt. Det er nat, du står og kigger på stjerner. Lys fra en stjerne er stråling, som, hvis du er helt tæt på, består af en masse små enkelte lyspartikler, også kaldet fotoner. Og de her lyspartikler kan stjernen sende ud i en hvilken som helst retning, eller som Charles Marcus ville sige. And light came out. And I do this with my hands to indicate that one doesn't know what direction the light would come out. Det betyder, at hvis vi ser på en helt bestemt lyspartikel fra stjernen, så kan den for eksempel sendes mod dig på jorden, eller den kan sendes i for eksempel den modsatte retning, væk fra dig og jorden. Faktisk aner man ikke, hvor stjernen sender lyspartiklen hen, før den for eksempel pludselig rammer dit øje, og du ser den. Og i det øjeblik er det bestemt, hvor lyspartiklen er. And as soon as the light lands in your eye, you now have an answer to the question of which direction was the light going? You know the answer. Ingen vidste altså, hvor partiklen var, før den ramte dig, for den var ikke set eller målt. It could have been that it was on the far side of the star going in the other direction. And not until I saw it with my eye did that probability vanish. But what if I wouldn't have looked at it? What if I wouldn't have gone out that night to look at the night sky? Does it mean that the photon would have gone anyway and crashed into the ground because my eye wouldn't have been there to receive it? No, that's not what it means. It means that the probability that it would have come in this direction would have remained undetermined. Now, I know that sounds crazy, but that is quantum mechanics. Det her med, at vi ikke ved, hvor noget er, før det set, observeret, opfanget, mærket eller målt, er ikke bare et vigtigt princip bag, at de her qubits i kvantecomputer kan være tændt og slukket på samme tid. Det er også ret uforståeligt. Derfor har vi fundet en professor, som kan forklare det på en anden måde, ved brug af to slags is, chokolade og pistache. Standardenheden i den almindelige computer, det er jo noget, der kan brydes ned på 0 og 1 taller. Det, som er standardenheden i den måde, mange kvantecomputere er designet på, det er det, man kalder en qubit, og det er noget, som i en vis forstand ikke er enten 0 eller 1, men kan være begge dele på samme tid. Man kan måske sammenligne det lidt med en tilstand, som jeg tror rigtig mange kender, og det er den tilstand, man er i,
før man har taget et valg. En varm sommer, man skal bestille en is. Når man ved, at der er mulighed for at få enten en chokoladeis eller en pistacheis. Rigtig mange kender den der mærkelige oplevelse af, at i en vis forstand, så findes både pistacheisen og chokoladeisen i ens bevidsthed på samme tid. Og det er ikke helt entydigt, om det skal være den ene eller om det skal være den anden. Før man står der foran skranken og bestiller og siger, okay, nu må jeg tage mit valg. Det er chokoladeisen. Men der er ligesom en periode indtil da, hvor både chokoladeisen og pistacheisen, den findes. Og hvis der så er en qubit mere i det, eller en dimension mere i det, så kan der være den her valg at sige, nøj, men skal det være i et bæger, eller skal det være i en vaffel? Ikke? Og pludselig er der en periode, hvor i sådan, min indre bevidsthed, jamen, så er der altså i hvert fald fire forskellige is, der er der. Så på sådan et idémæssigt plan, så det, der gør sig gældende i en kvanteverden, det er, at så at sige, tingene kan findes på flere måder på samme tid. Og det, at tingene kan findes på flere måder på samme tid i kvanteverden, er lige præcis det, der giver fremtidens kvantecomputer både deres ufattelige kræfter og nye muligheder. En qubit opfører sig altså på samme mærkelige, men naturlige måde som en lyspartikel, der både kan være der eller ikke være der. Ligesom da vi kiggede på stjerner. Og da qubits opfører sig som nogle af de helt grundlæggende partikler, vores verden består af, vil de kunne regne på og undersøge, hvordan for eksempel atomer, som alt består af, i virkeligheden opfører sig. Og det er her, at den danske fysiker Niels Bohr endelig kommer ind i billedet. For alt det her bygger på en teori, hvis grundidéer opstår for ca. 100 år siden med ham. Oh, well, okay, there's gonna be a reception here. This is the famous office of Niels Bohr himself. Put all these pictures back here from the early years of the 1920s all the way through 1961. In the middle of all of the pictures, you see Niels Bohr himself. Niels Bohr arbejder på at forstå de mikroskopiske partikler, som vi og alt andet består af. Det bliver senere til kvantemekanikken en samling idéer om de mindste ting i universet, og idéer, som spredes ud til hele verden. This place was famous both for the physics that came out of it, but also for the people who came here. Everyone spent time in Copenhagen. Niels Bohr er nemlig ikke bare forsker. Han er også inspirator og samler de største fysikere fra hele verden i København. På den måde ikke bare spredes hans idéer og tanker, de diskuteres og forbedres også. Og det er sådan kvantemekanikken med tiden opstår. The chips inside of your computer now don't occur in nature. All of those screens and LEDs and light sources and everything that makes up our technological world, without an understanding of quantum physics, those things, they wouldn't exist. They weren't discovered by accident. And I think that how Bohr and quantum mechanics changed the world was by giving us an understanding of why things were behaving the way they were. It enabled us to control the world and build machines and tools and, you know, technologies that go far beyond what one could have ever done without any understanding.